Og velkommen til det her afsnit i serien om, hvordan vi lærer at spille bridge. Det vi skal prøve at kigge nærmere på i dag, det er åbninger på et-trækket, det vi talte om sidste gang. Og så skal vi også prøve at spille et spil. Vi skal spille 3 sang, 3 uden trumf, 3 no trumf. Kært barn har mange navne. Det vi gør, det er, at vi prøver at løbe en hel masse hænder igennem, og ser, hvad vi kunne finde på at åbne med. Det er en god idé, hvis du allerede nu åbner dit Word-dokument, som vi startede op sidste gang. Jeg har fundet det frem her, og allerede nu, der vil vi gå ind og tilføje noget her under åbninger 1 i farve. Vi vil simpelthen skrive, at når man åbner med 1 i farve, så kræves der 12 honnørpoint, og det viser en hånd, der har 12 til 21 honnørpoint. Altså når du åbner med 1 i farve, så har du allerede fortalt din makker, at du har mindst 4 i den farve, du åbner med, og at du har 12 til 21 honnørpoint. Så er vi inde ved et bridgebord. Vi sidder hernede i syd, og jeg har lige sat en gul lap ind over de andre hænder, så forvirringen ikke skal blive større, end den er i forvejen. Det man gør, når man skal bestemme, om man vil åbne, det er, at man tæller sine honnørpoint. Vi tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 honnørpoint i spar, 2 honnørpoint i hjerter, 1, 2, 3, 4, 5, 6 honnørpoint i klør. Det må være 15 honnørpoint. Det vil sige, at vi har mellem 12 og 21, og vi kan åbne. Vi har mindst 12 honnørpoint. Lad os lige prøve at kigge på vores Word-dokument igen. For her står jo rent faktisk, at hvis man har 15 til 17 honnørpoint, så kan man åbne med en sang, og der kræves der så, at man har jævn fordeling. Jævn fordeling, det var det her, vi snakkede om sidst, at man maksimum har en dobbeltton, og ikke nogen singleton. Her der har vi en singleton i hjerter, så vi kan ikke åbne med en sang, og ergo må vi altså åbne med en i vores længste farve. Vi har 5 klør, 4 ruder, 1 hjerter og 3 spar, så med den her hånd, der vil vi åbne med 1 klør. Hvad fortæller vi så, når vi åbner med 1 klør? Vi fortæller faktisk mange ting til vores marker. Vi fortæller, at vi har 12 til 21 point. Vi fortæller, at vi har ikke 15 til 17 honnørpoint og jævn fordeling. Og så har vi jo mindst 4 klør. Så det er mange ting, at vores marker allerede ved en simpel åbning med en klør ved om vores hånd. Senere, og sandsynligvis allerede i næste afsnit, der kommer vi så til at tale lidt om, hvordan man svarer sin makker på en åbning. For det handler jo hele tiden om at tale sammen i meldingerne for at finde ud af, har vi fit i en farve, altså har vi mindst 8 kort til sammen i en farve i en kulør, har vi 26 honnørpoint til sammen, så vi kan spille udgang, har vi måske 33, eller skal vi stå under udgang. Hvis ikke vi har 26, så er der jo ingen grund til at melde højere end nødvendigt. Så en simpel åbning med en klør fortæller allerede rigtig meget om vores hånd. Nu har vi fået en ny hånd op, og vi tæller vores point. Som det første, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Så vi har igen mere end 12 point, så vi kan åbne. Vi har 16 point, men igen har vi jo ikke det, vi kalder for jævn fordeling. Vi har både en singleton i spar og en dobbeltton i klør. Så vi må åbne med en i vores længste farve, og vi altså åbne med en ruder. Det er en rigtig god øvelse helt fra starten af, når man lærer at spille bridge, og prøve at tænke sådan helt logisk i forhold til, hvad fortæller jeg min makker omkring min melding, og hvad fortæller min makker mig, når han melder. Vi åbner her med en rude, og fortæller dermed vores makker, at vi har 12 til 21 honnørpoint. Vi har mindst 4 ruder.
Vi har ikke 15 til 17 og en jævn fordeling. Og igen, så ved makker altså rigtig meget om vores hånd. Hvis vi sammenligner med den hånd fra før, så er det klart, her der har vi en noget bedre ruderfarve. Altså vi har S, konge, dame, bonde, 9, 6, 4, så vi er ret stærke. Men det skal vi nok få vist senere hen i meldeforløbet. Så i meldefasen. Så en ruder vil vi åbne med den her hånd. Så har vi fået nye 13 kort op, og vi skal melde et eller andet. Man skal altid melde noget. En ting er, hvis man ikke har, så man kan åbne med en i farve eller noget andet, så må man jo melde pas. Men vi tæller vores point. 5 point i hjerter, 7 point i ruder, det er 12, og 6 point i klør, det er 18. Her der har vi faktisk det, vi kalder for en jævn fordeling. Vi har maksimum 1 dobbeltton, og vi har 1 dobbeltton i ruder, S-kongen. Men vi har ikke 15 til 17 point, så vi kan ikke åbne med en sang her heller. Så vi må åbne med en i vores længste farve. Vi har 4 spar, 4 hjerter, 2 ruder og 3 klør. Lad os lige kigge på vores Word-dokument. Vi skrev sidste gang, at 4 farver meldes nedefra, og 5 farver, eller hvis man har flere, de meldes ovenfra. Det der menes med det er, at når vi har 2 farver, som er lige lange, jamen hvis det er 4 farver, og det er det i det her tilfælde, 4 spar, 4 hjerter, så åbner vi nedefra, altså med den kulør, den farve, som har den laveste rang. Så i det her tilfælde, der vil vi åbne med 1 hjerter. 1 hjerter marker, jeg har 12 til 21 honørpoint, og jeg har mindst 4 hjerter. Vi tager lige en sidste hånd her. Lad os tælle vores honørpoint til at starte med. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Altså 16 honørpoint. Man kunne være fristet til at åbne med en klør her, men lad os lige se en gang på vores fordeling. Nu har vi jo rent faktisk det, vi kalder for en jævn fordeling. Vi har kun én dobbeltton i spar, og ingen singletonner og ingen renonce. Så her der vil vi faktisk kunne åbne med en sang og fortælle vores marker fuldstændig præcist. Marker, jeg har 15 til 17 honørpoint, og jeg har en jævn fordeling. Det er en meget, meget præcis åbning, og marker kender jo, altså ikke 100%, men ved rigtig, rigtig meget om vores hånd, og det gør det meget let i det videre meldeforløb at havne i den rigtige kontrakt. Så en sang vil vi åbne med her. Og på den måde, der kan jeg bare foreslå, at man selv sidder hjemme ved køkkenbordet og deler nogle kort ud og prøver at lure lidt på, hvad vil man åbne med, og så videre. Det er en ganske fin øvelse. Men lad os prøve at hoppe videre til et spil, hvor vi rent faktisk er blevet spilfører i 3 sang, og se, hvordan vi skulle prøve at gribe det an. Vi har et spil her. Vi sidder hernede i syd, og vi er kommet i den kontrakt, der hedder 3 sang. Og heroppe, der kan vi se vores markerskort, som er blevet lagt ned på bordet. Vores modspiller til venstre for os har spillet ud, og han har spillet spar 6 ud. Når man skal spille en sangkontrakt, altså i det her tilfælde 3 sang, skal vi jo have 9 stik. Og når man skal det, så er det en rigtig god idé at starte med at prøve at tælle og sige, jamen, hvor mange stik kan jeg egentlig tage? Det kan vi først gøre selvfølgelig, når vi har set vores markers kort blive lagt ned på bordet, og udspillet spiller i allerhøjeste grad også en rolle, fordi her der kan vi prøve at se, Vest han har spillet spar 6 ud. Det betyder, at når vi herhjemme har S, dame, bonde, så vil vi, uanset hvad der sker nu, kunne tage 2 sparstik. Vi skal lægge spar 3 heroppe fra bordet af, og Øst skal selvfølgelig bekende. Hvis Øst bruger sparkongen, så kan vi tage 3 sparstik fra start. Det gør han sandsynligvis ikke, nu må vi se, men det betyder, at vi har 2 sparstik. Og husk hele tiden på, at vi skal have 9.
I hjerter, der har vi S'et her, og vi har kongen dame heroppe. Det er 3 stik, vi kan tage fra starten af. Når vi tager de 3 stik, så kan det jo være, at hjerterbunden falder ud, og så vil vi faktisk kunne få i hvert fald 4 måske. Men det kan vi ikke være sikre på, men der er en chance for det. Så er der, lad os prøve at tælle i gang. 1, 2 stik i spar, 3 stik er vi sikre på i hjerter, det er 5. I klør, der har vi i princippet ikke rigtig nogen stik endnu, fordi vi mangler jo S'et, men i og med at vi har konge og damen herover og bunden og 10'eren og 9'eren, jamen så burde vi kunne få 3 stik i klør, men vi kan ikke tælle nogen nu, så den farve må vi hellere arbejde lidt med. Men vi er stadigvæk på 5 stik, og så har vi ruder S, og ikke noget andet i ruder sådan rigtigt, så det er 6 stik vi ville kunne tage, men 6 stik, og så må vi prøve at arbejde lidt med klørfarven og se om vi kan få nogle stik der, og måske er vi også heldige i hjerter, så lad os se om ikke vi kan få 9 stik. Spar 6 er i hvert fald blevet spillet ud, og vi lægger spar 3 til, og der kom 10'eren på her, så vi kan nøjes med at bruge bunden. Hjerterfarven skal vi nok få løst, når den tid kommer. Her der er det nok vigtigt, at vi prøver at arbejde lidt med vores klørfarve og få slået klør S væk, inden de får slået vores ruder S væk. Så vi spiller en klør og ser, hvad der sker. Han lagde en lille, vi kan også lægge en lille herfra, og så blev der stukket med klør S. Nu spiller han spar igen. Det er sandsynligvis fordi, at Vest han har spar konge. Der er faktisk ikke rigtig nogen risiko ved at prøve at stikke med damen for eksempel, fordi nu kan vi jo faktisk tælle vores 9 stik. Husk, vi har allerede fået 1 stik, det kan I se hernede. Vi er sikret på et stik mere i spar, det er 2. Vi har 3 stik i hjerter, det er 5. Vi har 3 stik i klør, det er 8. Og så har vi 1 stik i ruder. Så allerede nu er vi faktisk sikret vores 9 stik. Men lad os da prøve at se, om vi vil kunne få et ekstra. Det er jo altid rart, hvis man kan. Han stak selvfølgelig med spar konge, som vi regnede med, og vi lægger bare en lille rude. Spiller spar igen. Og hjerterfarven, det er den vi prøver at satse lidt på at kunne få et ekstra stik i nu. Så nu lægger vi en lille ruder igen heroverfra, når ikke vi kan bekende. Og nu stikker vi så med spar S. Der sker ikke noget ved, at vi lige tager vores 3 klørstik her, inden vi begynder at arbejde med hjerterfarven. Så vi spiller klør. Han kaster en ruder af, lægger vi mærke til. Og vi spiller klør en gang til. Nu kaster han spar af. Se, nu må vi hellere prøve at se, om vi kan få gang i den hjerterfarve. Vi spiller bare sådan her, hjerter 8 til en lille og hjerter S. Og der kom 9'eren på, så spiller vi en hjerter til. Der kom 2'eren, så spiller vi kongen. Og en 6'er. Så spiller vi damen og ser, om bunden falder. Det gjorde den ikke for ham herovre, han havde ikke flere. Så nu sidder hjerterbunden herovre i vest. Vi har fået 8 stik, og vi tager ruder S. Og så har vi fået 9 stik, og så er vi glade for det. Modstanderne, de ville i det her tilfælde få det sidste. De sidste 2 stik. Så det var lige et 3 sangspil her, hvor vi skulle prøve at få 10 stik, og det lykkedes for os. Yes. For lige at slutte af her, så har jeg faktisk allerede fået et par spørgsmål. Der er nogen, der siger, hvad så hvis man har mere end 22 point? Jamen så er vi ude i noget andet, kan man sige, og det skal vi nok tale om på i en senere video. Lige nu, der er vi nået dertil, hvor vi siger, at vi har styr på at åbne med en i farve. Det er et her, hvor det kræver, at vi har 12 honørpoint, eller mellem 12 og 21 honørpoint. Hvis vi åbner med en sang, så har vi 15-17 og jævn fordeling. Vi har styr på at melde 4 farver nedefra. Vi har styr på at melde 5 farver oppefra. Og næste gang,
jamen der vil vi så prøve at se på, hvad nu når vores makker har åbnet, øh, hvordan, hvordan skal vi så lige pludselig svare makker, når han åbner. Og lad os allerede nu lige prøve en gang her at skrive i vores ark. Vi kan skrive svar på åbning en farve. Så gør vi lige sådan her og sådan her. Så skriver vi bare, at hvis man har 0 til 5 honørpoint, jamen så svarer man pas. Altså, hvis vores makker åbner med en i farve, og vi skal svare ham, jamen hvis vi har 0 til 5 honørpoint, så svarer vi pas. Fordi så er der ikke rigtig nogen chance for, at vi har de her 26 honørpoint til sammen, eller 26 point til sammen, som der kræves for at spille udgang. Så det er sådan en lille åbning på det, vi skal prøve at tale om i næste video. Hvis der skulle være nogle spørgsmål eller noget som helst andet, så bare send mig en mail på den her mailadresse jakob@bridgeking.dk, og så skal jeg nok svare lige så hurtigt som overhovedet muligt. Tak for nu.